Jeg tror, det kommer til at gå godt. Altså, vores forventninger er jo sky høje, men jeg mener også, at vi har kvaliteten til at efterleve det. Det vil jeg helt klart mene. Vi har noget træning, vi lige skal igennem, før det ligesom kan blive til noget af det her, men jeg er helt sikker på, at det kan lade sig gøre. Vi har talentet og masser af spillere, som har et godt boldøje. Selvom de ikke har spillet basket før, så kan de altså godt finde ud af det. Vi hentede Morten fra Golden State Warriors her i vintervinduet. Og det er vi indtil videre rigtig tilfredse med. Han har sat... Kan vi lige få det ind i billedet? Ja. Der er nogen, der kan ved, hvor Morten er. Han kommer her. Hej Morten. Tak for de pæne ord, Føl. Hvordan synes du, dine spillere klarer sig so far til de her pregames, der har været? Jeg ser talent i hver enkelt af dem. De har alle sammen individuelle kvaliteter, og de er alle sammen byde på noget. Specielt, altså vi har jo helt specielt indhentet en maskot, som er i særklasse. William. Han står herovre. Hej William, velkommen til holdet. Tak for det.